videoer, så har jeg købt sådan en mikrofon her til at sætte på mit kamera. Og det skulle gerne give en bedre lyd. Vi kan jo lige afprøve det, om det her det er tydeligere, end hvis jeg gør sådan her. Så tager jeg den ud, og så prøver jeg at fortsætte med at sige noget. Nu har jeg jo haft min vakuumbeholder stående. Tryk. Skråstrej vakuumbeholder stående med vakuum på i. Jeg tror, den har stået i 5 dage, og nu er jeg lige taget dem her ud. Ja, der er stadigvæk vakuum i. Nå, vi sætter mikrofonen til igen. Og så... Om lyden bliver bedre. Men der, jeg må jo nok sige, at den holder vakuumet godt. Vi må lige prøve at tage trykket af den. Ej, det er ikke sikkert, at den kan. Nå ja, der kan man jo se, at der stadigvæk er tryk i den. Men jeg kan jo godt se, at jeg har ikke nogen mulighed for at lufte den ud. Så skal jeg lige tage den her og putte ind her. Og jeg tror, den har stået i 5 dage. Så. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvordan jeg sætter mikrofonen fast på en eller anden måde.